Før du bestiller din garageport, er det vigtigt, at du kigger på dit hus og dine omgivelser omkring huset og får en port, der passer til dit byggeri. Vi har et bredt udvalg af porte, både med fyldninger, med vandrette spor og med glatte paneler. Du kan blandt andet vælge mellem hvid, mørk eg og antracit, og du kan se hele vores store udvalg inde på vores hjemmeside. Når du har bestemt dig for, hvordan din port skal se ud, er det vigtigt, at du får målt korrekt op. Det gør du ved at måle bredden på porthullet, og ved at måle porthøjden. Og der må man gerne måle flere steder henover, så man er sikker på, at det bliver helt nøjagtigt. Målene noterer du i opmålingsskemaet, som du finder på vores hjemmeside. Når du har noteret målene på bredden og højden, går du indenfor og kontrollerer sidepladsen. Det er vigtigt, at der er 10 cm fri i både venstre og højre side. Det er vigtigt at tage højde for sokler, stikkontakter, vandrør og lignende. Det er vigtigt, at væggen er nogenlunde plan og fast, så man kan montere skinnerne på væggen. Når du har kontrolleret sidepladsen, kan du gå videre med at kontrollere overhøjden. Det er vigtigt, at der er minimum 20 cm overhøjde, målt fra porthullet og op til eventuelt loft eller spær. Det er vigtigt, at overliggeren er plan og fast hele vejen hen over portens bredde, da det er den, der skal holde portens vægt. Hvis du ikke har 20 cm overhøjde, kan du tilkøbe et bagmonteringssæt, som reducerer overhøjden til 10 cm. Med bagmonteringssættet flyttes fjederne ind bag skinnerne i stedet for at sidde over porten. Målene noterer du i opmålingsskemaet, og du er nu klar til at bestille. Du kan vælge enten selv at montere porten, eller du kan få os til at måle porten op og montere den. Valget er dit.